Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så er vi tilbage til Final Fantasy Pixel Remaster. Og ja, jeg har gået sprængt lidt over det. Vi har været til Montoya's grotte og skulle aflevere hans øje. Og nu har vi fået, hvad var det, hed det? Joltonic, som vi skal aflevere i elvernes slot, og det gør vi nu. Desværre er min Final Fantasy video ikke så populær i min kanal, har jeg lagt mærke til. Der er ikke så mange, der ser den eller liker den, så det er nok fordi, det ser så kedeligt ud, og det er så gammeldags. Det er et gammelt spil, der er blevet lidt restaureret og sådan ting. Men jeg håber en dag, at når jeg når så langt, at det bliver så interessant, at folk vil gå tilbage til det her spil, og vil kigge og sige, okay, det var der, han startede. This is Joltonic, may just what we need to break the curse and awake the prince. I will try it at once. Your Highness, Your Highness. I was having a terrible nightmare. Am I still dreaming? You are the legendary warriors. Something tells me I'm not dreaming. I shall heed the legend as it was told to me and my forefathers. The time for me to pass on the mystic key to its rightful owners has come at last. Ja, nu fik jeg nøgle til at åbne alle kasser, som man ikke kunne før. Og det er rigtig, rigtig nice. Jeg ved ikke, om der er mere. Tak til dig. Prince is finally awoken. You have my undying gratitude. You brought peace back to Alsenheim. Ja, så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal. Udover jeg... Go. Tak. Og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal. Jo. Er der ikke nogle kister her, jeg skal åbne? Nej, det er ikke der. Jeg synes, der var nogle kister, man kan åbne her i den her by her. Det er der også der. Sådan kommer jeg derhen. Der. Se. En mithril hammer fik jeg der. 8 gil. 700 gil. Og bronze glove. Det er altid nice. Ej, nu gik jeg ud af, det var ikke det, jeg skulle, fordi der var sikkert også på den anden side. Det tror jeg faktisk, der var herovre. Eller hvad? Er det her? Nej, det var ikke der. Eller hvad? Nej, der er en derhenne. Eller har jeg været der? Nej, jeg har været der. Jamen, så tror jeg, vi er videre. Og så vil jeg gå tilbage til Cornelia-slottet, der hvor vi faktisk startede ud med. Og så tror jeg vil speedrun det her, så det ikke tager så lang tid om at kæmpe og lidt. Så jeg bliver lige opgraderet lidt her. Jeg kan også speedrun det, så det ikke tager så lang tid, så jeg kan se min progress. Så jeg ikke bare springer ud i det. Og han bliver lige lavet op, det var sgu da godt. Jeg tror, vi også skal lige lave noget her, fordi vi skal lige have deres... Nej, nummer 2 og 3. Der. Det var godt. Jamen, det var godt, så fik vi lige opgraderet til nogle bedre våben. Så ja, jeg spoler frem. Så er vi her. Og ja, lad os gå derhen og starte herude, for vi skal jo åbne nogle kister her.
som vi kunne åbne før. Jeg kan ikke huske, om man kan gå igennem her. Jeg tror, det er her, eller hvad? Eller noget her. Der. Den første. Tag den der. Mithril kniv. Og svær. Og cottage. Og nitro powder. Hvad fanden skal det bruge til? Og det skal jeg undersøge. Nå, vi fik nogle ting, og jeg tror ikke, der er mere. Hvis jeg husker rigtigt, der er en der. Og så er der en anden by, vi skal hen til, og jeg har en lille guide, jeg følger, og jeg tænkte, fordi at dengang havde man ikke alt det der, hvor den gik i et bestemt retning, hvor man vidste, hvor man skal hen. Så jeg bruger noget Google halløjse, og så finder vej. Ellers kan spillet tage rigtig lang tid at finde ud af. Jeg har gennemført det før, men jeg tænker, det vil være rart at have en lille hjælper med Google. Og så tænker jeg faktisk, vi går til Chaos Shine, som faktisk ligger heroppe. Nu er vi ved Chaos Shine, og det her er jeg også. Hvad sker der her? Hvor jeg også kan få låst op de der kister, jeg ikke kunne før. Og det er her, tror jeg. Nå, jeg har taget den, men der er nogle kister, som jeg ikke har haft før, som vi skal have fat i, som kun kan bruge til denne mystiske nøgle. Og jeg ved faktisk ikke, hvor det er. Jeg tror, det er her. Ej, det er heller ikke der. Så må det være den anden side. Så lige nu går det rigtig godt, fordi at det er en af de der level 1 boss monster, som gør sådan, at det er ikke så hårdt for Fritz og Flora for at besejre. Det dør ikke så hurtigt. De mister ikke så meget liv, så det gør det lidt nemmere. Men jeg håber, at jeg kan level ham op. Sådan. Hvad er buster? Old Needle. Var det det? Jeg ved ikke, om det var det. Jeg kan lige gå her ned og kigge. Godt. Og så går vi herned. Jeg tror, det er der, jeg mangler også. Sådan. Runeblade. Lad os lige se, hvor godt det er. Prøv lige at se. Du fik lige Mithril Knife'en der. Og dig? Ej, det er det samme. Saveren og bliver lidt til Runeblade. Nice. Og Broadsword bliver til Werebuster. Okay, det er altid nice det her. Så vi går lige tilbage. Så nu kan slå lidt ekstra hårdt. Så. Så går vi... Western Keep. Hvor ligger det henne? Det skal vi også lige undersøge. Jeg tror lige, vi lever ham op her. Og nu kan jeg ikke huske, hvor jeg kom op til Elfenheim. Jeg tror, jeg skal udenom. Eller et eller andet. Jeg skal vist herover af. Vi har været der, så går jeg herover. Og jeg tror, jeg skal hele vejen udenom.
Så skal vi her, for vi har været her før, tror jeg, i min tidligere gameplay. Der stak de sgu af, og så skal vi herop. Jeg ved ikke, om vi skal herop. Hvad ligner det? Nå nej, det er med tøj og skrotte. Og det har jeg taget alt, hvad der skal være her. Nå. Så skal vi ikke herhen. Ud. Og så er der noget over ved den helt over hjørnet. Jeg kan ikke huske, om jeg har været der, men vi tjekker. Jeg tror ikke, der er nogen kister her, men her kan vi så se lidt, om der er nogle våben, der er lidt stærkere. Dark magic vil altid være godt, hvis jeg gør det her. Hej hej, dark. Timber. Slow. Rise one other to attack. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg tror ikke, der er så mange... Nej. Nu tjekker vi bare lige byen ud, fordi jeg tror, det er godt nok længe siden, jeg har været her. White Magic er også godt. Så kigger lige. Godt det her. Kan altid ændre det senere. Så går du væk. Så går vi her, hvor de der dumme pirater, vi har været igennem her. Så. Og... Nej, det er løgn. Det er godt. Nå, men så tror jeg faktisk helt ned i bunden, nede ved, hvad var det nu, det hed? Western Keep. Og så om jeg kan få åbent de kister der. Og nu tror jeg lige vil leve lidt op her. Heldig det ikke er så dyrt derinde. Og så tror jeg skal nedad. Så vi level flora op. Rigtig fedt. Så det bliver godt. Og så level citro op.
vi skal lige... hvad hedder det? Så lave sauer op. Så lave fritz op. Så bliver Flora level op til level 17. Der mødte vi lige Camodium der. Hold op. Hold op. Level 18 begge to. Sådan. Så. Det er så typisk det her. Silveramlet. Det er ikke så godt det her. Se om vi kan bruge noget over. Se hvad de har andre døre. Jeg er lidt nervøs, jeg ikke klarer den her. Fordi jeg kan jo flygte. Men så level jeg heller ikke op. Nu igen. Jeg tror ikke, jeg overlever den her runde her. Og være helt ærlig. Oh, nej. Igen nu. På Kardemonium, eller hvad hedder de? Okay, stop. Stop! Nej!
Thompson. Kan være heldig. Jeg bliver nødt til enten at stoppe og vende tilbage op på overfladen og håbe på, at jeg overlever. Eller fortsætte. Åh nej, jeg har lagt mig liv. Jeg tror, jeg vender tilbage. Og så må jeg gå over i overfladen, og så vende tilbage her til igen. Fordi den chance tør jeg simpelthen ikke. For man ved ikke, om den næste kiste er meget stærkere end det, jeg lige mødte der. Så ja. Så jeg kommer op igen. Og I kan se, det har lige været på en hængende hår. Og jeg tror, jeg kan bruge en af dem, der hedder Telte. Så. Og jeg tror, det kun lever ham op. Charat, de andre er døde. Det var godt nok ikke særlig meget. Nå, men jeg vender mig tilbage til en af bygningerne, der er tættest, og så kommer jeg herned igennem. Det tror jeg bliver lige level op. Og nu køber jeg lige nogle potions. Hvor meget penge har jeg? Og jeg har rigeligt. Næsten købe 60 stykker. Jeg tænker, at jeg vil være en god idé. Ether vil også være en god idé. Det tror jeg var en god idé. Kigger vi lige, ja. Og så vender jeg tilbage til der, hvor vi var sidst. Så er vi klar til her igen, og jeg tror jeg også skipper her til vi kommer, eller spoler meget hurtigt frem, til vi når der til hvor jeg var slap sidst.
Godt. Så har vi klaret alle dem her med nøglerne, og jeg må sige, det har været lidt en hård omgang, det her. Det synes jeg helt bestemt. Og nu går vi lige ind og tjekker, hvad de mangler, så tror jeg, jeg slutter af her. Der var ikke rigtig noget ændring. Så jeg går ovenpå igen, og jeg tror ikke, der er mere, vel? Nej, for jeg har været i andre, der var jo låst i nederste. Så nu går jeg ovenpå. Og Ifrit blev lige level op. Og Sauer blev lige level op til 19. Så jeg kom ud af grotten igen, og jeg tror, vi slutter af her. Jeg tror bare, det var en skattejagt efter skatte med den nøgle videoagtig, og det var jo lidt hyggeligt. Jeg tror ikke, der er mere, jeg skal ud og finde skatte, fordi den øverste, man godt kan se, jeg ved ikke, om man kan se min mus lige her rundt om, den kan man godt se, og der har jeg været, det var der, jeg fik nøglen. Så jeg har været rundt omkring, så det var det sidste. Og jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Og så håber jeg, I kan lide nogle retro-spil her. Så til vi ses igen. Hej hej.